I den her episode så skal vi kigge på mit fulde gaming setup og hvorfor jeg valgte at gå med netop det her udstyr. Vi har snakket rigtig meget om præferencer. Det her, det er det jeg går med. Det har blandt andet været med til at se Fnatic ud af CS Summit. Nu skal vi finde ud af, hvad det bedste er for dig. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. Nu kigger vi på mit setup og de ting, som jeg til dagligdag bruger. Det er klart, som professionel Counter-Strike-spiller, så går jeg meget op i at have det bedst mulige specs i en computer. Det er vigtigt for mig at have så høj mulig FPS, frames per second, at computeren kan generere så mange billeder i sekundet som overhovedet muligt. Jeg kan ikke rigtig gå ned på udstyret i min branche, men man behøver ikke nødvendigvis at starte ud med sådan et monster her. Jeg har i mange år selv spillet på en computer, som ikke kunne køre lige så mange FPS og var lige så fancy som den her. Så en startcomputer behøver overhovedet ikke at være lige så vild. Nu vil jeg fortælle jer lidt om mit setup og hvad jeg har valgt. Jeg starter med keyboardet. Det er et SteelSeries Apex Pro. Jeg har i mange år brugt SteelSeries keyboards. De har været nogle af de førende inden for industrien. Det fungerer, og det er holdbart. Kigger vi lidt herover på musen, så har jeg været lidt mere våget i den her kategori. Jeg har så gået med den her Logitech G Pro Wireless. Ja, en trådløs mus. Ja, en Counter-Strike-spiller. Efter at have set Elige fra Team Liquid fuldstændig destruere hans modstandere med den, så fik jeg lyst til at prøve og fandt ud af, at teknologien er langt nok fremme til, at man godt kan gå med en trådløs mus. Hvis man skulle gå med en kablet mus, så kan jeg anbefale Zoe's EC til at holde jer til de sådan lidt mere velkendte gaming brands, når I skal vælge mus. Musemotten her, en SteelSeries QCK Heavy, den er kæmpestor, og jeg har i mange år godt kunne lide at bruge en musemotte, som har den her tykkelse. Det gør, at når jeg har rejst rundt til turneringer, så har overfladen af bordet ikke gjort nogen indflydelse for, hvordan musen bevæger sig over musemotten. Der har ikke været nogen bump på vejen. Så drejer vi hovedet over mod skærmen. Her har vi en BenQ 4240. Nej, det hedder den ikke. Den hedder 2540. Den kører 240 Hz, og det er en af de primære grunde til, at jeg har valgt at gå med netop den her skærm. Man behøver ikke at være så hardcore at køre den vej. 144 kan være et fint alternativ. En af de ting, den her skærm også kan, det er, at den er rigtig god til at kalibrere farverne i forhold til, hvad du vil. Her snakker vi meget om sådan saturation, digital vibrance, som sådan er kuløren på skærmen. Nogen har den præference, når man skal spille de her FPS-spil, der virkelig bliver smæk på kuløren. Kigger vi på computeren, rosinen i pølseenden, man kommer ikke udenom, at man skal have den for at kunne spille. Vi har en af de nyeste Intel i7-processorer i et GTX 2080 Ti, så der er rigelig mulighed for at have høj FPS. Jeg har i mange år også vendt mig mod setup, som ikke har været lige så krævende som det her, men eftersom jeg begynder at leve af Counter-Strike, så er det klart, jeg prøver at se, om jeg kan hente hver evig eneste lille fordel, der kan være. Så den her, den besidder stort set alt det nyeste, der er på markedet. Nu har jeg taget lidt igennem, hvad mit setup er, og hvilke præferencer jeg har inden for mit gaming setup. Nu er det tid til at finde ud af, hvad jeres gaming setup skal være, eller hvilke ting, I måske kunne finde på at skifte ud. Jeg har givet mit besøg på, hvilke keyboard, headset osv. at jeg selv går med, og en af nøgleordene igen og igen har været præference, så det handler meget om, hvad du føler dig komfortabel med, og hvad der ligger godt til måske din hånd eller dine øreflipper. Og derfor er der ikke så meget andet at sige, end undersøg markedet, prøv jer lidt frem, og good game.